Min skive er lige udkommet. Og nej, top 10 blev ikke lige frem stormet med en telefon kimer. Nu kalder de med et knaldtilbud til både mig og konen, hvis jeg rimer. En total sweet deal. En uges gratis parparty ferie for en halv times fristil. Det er et offer you can't refuse, selvom det betyder et døgn med høj techno i en partybus kun for mig. For fruen får et fly, hun skal passe på vores ekstra passager, den lille ny. For der er en lille purk, der lurer mod at skibet, der kørt på sure agurker i flere uger. Hun bærer på vores ubeskrevne blad en hel hvid tegning. Det er år 0 i hans tidsregning. Nu ser jeg hans, måske er det en Grete. Hvem har troet det, da vi begyndte at date? Og nu er der ingen udvej for mig og min blomst. Sidste udskej inden ankomst. Humøret det er højt. Mine boys på bussen er Kaiser Lange, Oliver og Simon Støj. Og dem og jeg og mit barns smukke mor er de eneste, der er her for andet end druk og hår. Og der sidder hun som i sin sodavand og prøver at være ved godt mod midt i Sodoma og Gomorras land. Vi ved ikke om vi skal græde eller skal grine, men vi skal eddermame give den gas i vores halve time. Og så 5 minutter inden vi skal på scenen bliver hele kulissen crashet af min eneste en. Man siger at alt kan ses på internettet, men jeg havde aldrig set min babys blik, da hun kom ud fra toilettet. Så vi ringer til en læge. Det eneste engelske ord han kan, det er okay, og det siger han så det er. Og han formaner no disco, ingen diskussion, vi tager ingen risiko. Gracias Mr. No habla inglés, hurra for os honey. Læg du der og læs, så løber jeg ned til de andre og råber I'm still a daddy. Jeg kan lige nå ekstra nummer, hvor der er en mic jeg kan få fat i, så hele huset kan høre det. Men de var holdt op med at virke, så jeg må tyske på folk, som om vi var i kirke. Er de alle sammen bare sådan, holder mund, det gør bare, at de er helt vildt søde. Jeg var så lige nødt til at skride, fordi min kæreste begyndte at bløde. Og I ved, hvad der sker, og det er en hård tid. Hun er i 12. fucking uge, det betyder, at hun er gravid. Altså, det vil sige, det er mere end et engangs knald. Så vi skulle altså lige op til et fucked up spansk hospital. Sådan der, jeg sagde til doktoren, hvis du ikke redder hende, så fuck dig. Jeg er pisse bange for sådan en sindssyg, der ikke kan tale dansk doktor. Sådan er det. Jeg sagde, hun skal være mor, og hendes søster skal være moster. Og jeg håber kraftedeme ikke, at der er sket noget med mit foster. Bare rolig, der sker ingenting, og nu er jeg her. Og om 6 måneder, der kommer der en fucking lille pære. Men tilbage i DK tog vi til kontrol. Og der er en grund til det her beat, det går i mål. For der kom aldrig en sød tøs eller en sejknægt. Det lille liv var faret vildt og valgte en vej væk fra vores favn. Hvordan kan man savne noget, der aldrig fik et navn? Så 1 plus 1 giver stadig kun 2. Jeg er ikke typen til at tro, men hvis Gud findes, han en sno. Og efter 4 uger med at stige på den tomme tramme seng, skulle jeg endelig igen ud med mine hjemmedrenge. Og tænk sig til allerførste koncert, allerførste gang jeg beder dem om at række hænderne i vejret. Hvis de vil give mig et ord, siger pigen, ønsk veninden her tillykke, for hun skal være mor. Gud må være nuts, what are the odds her midt i sorgen? Men okay, the show must go on. Så det her var, hvad jeg sagde. Oh. Ja. Det er den måde, jeg drikker mig en skid på. Til ære for den måde, som min kæreste blev gravid på. Fantastisk, jeg føler mig sort. Min kæreste er lige for en abort. Det er rigtigt, men hey, det kan jo hende. Jeg siger bare til jer, vi prøver igen. Faktisk, så kunne det være meget værre. Hvor mange graviditeter bliver til aborter? Hver fjerde. Det er cool, vi kan gøre det til hver en tid. Respekt til alle, der lige er blevet gravid. Det var sikkert dejligt at gøre det. Og det er sgu dejligt, at der er nogen, der tør det. Respekt til enhver gravid pige. Der er så meget sult, og der er så meget krig. Ved et hvert fucking Vesterbro gadehjørn. Vi har brug for flere glade børn. Fordi at verden den er så crazy. Så giv mig en lille bitte baby. Jeg vil ikke være en sort seer. Så jeg glæder mig også til at skifte din lorte player. Yes, selector. Yes, selector. Yes, selector. Smid jeres hænder op. Smid jeres hænder op, vikker.
Ja, lige i dit lår her.